I maj 1949 fik Orla Hansen udbetalt 3.916 kroner for 12 rigtige af Dansk Tipstjeneste. Siden er der løbet meget vand under broen, og nu hedder vi Danske Spil. Ikke filippinske spil, italienske spil eller nogen som helst andre spil. Danske Spil. Og det er ikke bare et navn, men en model for, hvordan mange